Når man først har fået en breakfast wrap, så kan man ikke wrap tilbage. Og første gang jeg fik en, det var i LA i 2012 på Chick-fil-A, og jeg var bare, wow, hvad skete der lige der? Og siden dengang har jeg prøvet på at perfektionere. Nej, det har jeg faktisk ikke. Jeg har bare prøvet på at blive god til at lave breakfast wrap. Og nej, du behøver ikke en avocado, men det er der nogen, der synes er super godt. Og prøv lige at tjekke, om den er god. Den er men hvad nu hvis jeg kigger helt ind i, så er den faktisk fin nok. Sådan er det sådan lidt sjovt med avocadoer. Men det vigtigste er i, det er altså bare æg, ost og en eller anden form for kød, som kunne være skinke eller kylling. Altså hvis man er vegetar, så kan man nok putte noget tofu i, men den springer jeg lige over i dag. I dag vil jeg ikke have spejlæg, men prøv i stedet for at lave scrambled æg, ligesom Gordon Ramsay gør. Smør og æg, det bare bliver ved med at blive rørt rundt, og så til sidst får en salt og peber, for det siger han, det må ikke komme i før til sidst. Personligt er jeg mere til Jamie Oliver, fordi jeg synes, at Gordon Ramsay det er sådan noget fancy noget. Og Jamie Oliver, det er sådan helt nede på jorden, det er mad, som jeg også skal finde ud af at lave. Han tænker ud af boksen, og det synes jeg ikke, der er noget galt. Men jeg ved ikke, hvorfor folk er blevet så sure på dem. Skyldes ham der Onkel Roger. Nå, men tilbage til den her wrap. Revet ost, det her æg og noget avocado, og så tænkte jeg Dijon mayo og lidt sriracha mayo. Vil normalt putte skinke på, men jeg havde lige 2 skiver hamburg og tog bare en og hæv over. Jeg tænkte, det er sikkert nok. Jeg vil godt indrømme, at det tog mig lidt tid at lære, hvordan man folder en wrap, men når man først lærer det, så er det jo egentlig ret nemt. Husk, den skal varmes op i forvejen, ellers er den umulig at rulle sammen. Og så er der breakfast burrito. Ja, er det en breakfast burrito eller en breakfast wrap? Hvad er forskellen egentlig? Jeg tror, det her er en burrito, ikke en wrap. Men det er også ligegyldigt, fordi den smager super godt. Så who cares?